Hvor er kameramanden? Hvem fanden er du? Nej, hvem er du? Nå, lige meget. Halløj, sovs. Alle sammen løb, de kommer. Åh nej. Ha! Det var bare ketchup, ven. Nej, der røg al min ketchup. Puha, det var fandme tæt på, jeg var død der, mand. Hænderne op, hvor I kan se dem. Hænderne bag ryggen. Prøv lige at kigge op. Hvad fanden er det? Luk dem ud, eller du dør. Okay, jeg lukker dem ud nu. Kom med mig. Den kommer sgu til at gå viral på Instagram, det der. Lad os komme ind. I skal først forbi mig. Okay, må gerne komme ind nu. Hvad fanden laver I? Hvad fanden? Den virker ikke. Hov, det var den forkerte. Hvad? Der sker ingenting. Min mave går ondt. Jeg tror sgu, jeg er lidt travl på den. Hej! Okay, nu har vi lært, hvad der sker, hvis fremmede rører ved Stens bil. Hey, du må ikke være der. Hvis du ikke går væk, så siger jeg til dragen, hvor du er. Nej, please, ikke sig det, jeg beder dig. Nej, du kan ikke nå at kalde på den drage. Nej, nu er det min tur. Batman sagde, at jeg skulle hente jer. Så skynd dig op, inden den forvoksede skildpadde tager dig. Nej, vent, ikke uden mig, vent! Du kan ikke løbe fra mig. Hvad fanden var det for en lyd? Vent, hvad? Hvad skete der? Drenge, hvordan kunne I glemme mig? Vent, hvad? Glemte vi dig? Nå, undskyld, men hvad fanden er det der for en ting, du rydder på? Jeg ved ikke engang selv, hvad det er, men jeg fik det fra en af mine venner. Ej, nu virker den ikke mere. Ha! Taber!
Øj, den virker ikke mere. Ha, så kan du ikke kalde mig en taber. Hvad fanden er det, der er bag os? Hej, tak, velbekomme. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil med alligevel. Jeg føler bare, at der kommer til at ske noget virkelig dårligt derhenne. Okay. Hvem fanden er I? Nej, hvem fanden er du? Nå, lige meget. Men hvorfor skulle vi gå en hel nat, bare for at komme herover? Nå, men jeg har hørt, der er et eller andet slot herover. Skal vi ikke prøve at gå derhen først? Undskyld, dreng, jeg kom virkelig for sent. Jeg var meget træt, så det var derfor. Må vi købe den for 1 billion kroner? Nej, hvad fanden tror du selv, mand? Hej bror, mand. Længe siden, men hvorfor gjorde du det der? Kan du ikke huske, da vi var små? Du drillede mig altid, kun fordi du var vores forældres yndlingsbarn. Så nu skal jeg gøre det samme ved dig. Vent lige. Var det ikke den robot, jeg fik af vores bedstemor? Tak for hjælpen, Godzilla, men du må gerne gå hjem nu. Robot, vil du gerne teleporte os hjem? Vi gider ikke gå en hel nat igen. Nå, men hvorhenne er ham med nissehuen, og hvor er Sten henne? Drenge, hjælp mig, jeg skulle have gået med jer. Nej, hvad har I gjort ved ham? Undskyld, drengen, jeg kunne ikke styre mig selv. Det var svært at komme ud af det der is, mand. Men, hej nissehue, mand. Vi ses!